Jeg hedder Julie Rademacher. Jeg stiller op til valget til Inatsisartut den 28. november. Jeg stiller op, fordi jeg gerne vil have gang i Grønland. Jeg vil gerne være med til at gøre en forskel for vores land. Jeg kommer med noget erfaring i bagagen, men jeg kommer også med nogle nye kræfter og nogle nye idéer. Jeg tror, det er utrolig vigtigt, at vi vælger nogle personer med mod, og også nogle personer med tro og håb og kærlighed til Grønland. Min Adada, han kommer fra Ilulissat. Min mor, hun kommer fra Danmark. Jeg er gift og bor i Nuuk med vores drenge og min mand. Og noget af det, vi taler om derhjemme, det er, jamen, hvad er det for nogle folkeskoler, vi giver til vores børn? Hvad er det for en fremtid, som vi gerne vil for vores børn? Jeg brænder for, at vi skaber de bedste rammer for de næste generationer i Grønland. Derfor stiller jeg op til valget til Inatsisartut, fordi jeg vil være med til at træffe nogle af de hårde beslutninger, der skal til, for at vi investerer i fremtidens Grønland.